og velkommen til Jagten på The Big One. I dag skal vi endelig begynde at kigge på selve platformen foran. Så følg med her. Vi skal simpelthen have lagt låg på, eller i hvert fald save ud til det og få lavet nogle understøtter til det. Så det er i hvert fald planen for i dag. Vi har gjort det, at vi har målt på tværs, så jeg tager 50 cm målt på tværs, og så har jeg taget 50 cm målt på tværs. Og det har jeg tegnet op på vores plader herovre. Men i stedet for bare at save det ud, og så finde ud af, at sådan kan man ikke gøre det, så jeg tænker jeg, at vi lægger et papir på, overfører det, jeg har tegnet op på et stykke papir, klipper det ud og tester i stedet for. Det papir er lidt billigere end træ, så følg med her og se, hvordan det fungerer. Så vi finder stiksaven frem, og så saver vi lige det ud. Så må vi se, hvordan det går, om vi skal have en ny plade, eller om det kommer til at passe. Det er altid lidt spændende, når man skærer sådan et stort stykke. Så vi ser. Det var det. Nu skal vi bare se, om den passer. Så er det det uhyggelige moment of truth. Det er noget ordentligt ved stangeholder. En eller anden idiot, der er den stangeholder her. Vi kan jo ikke tjekke det for den stangeholder der. Det var det irriterende. Så vil vi nødt at finde et værktøj til at skrue dem væk. Vi kan jo ikke få den i, for fanden. Så har vi fjernet de to stangholder, så vi kan se, hvordan der var ledes. Hvordan der var ledes, det passer. Jeg skal noget stiv af, men jeg burde kunne stå her. Jeg kan ikke træde frem der endnu, fordi der skal vi lige have sådan nogle stiver jeg på, men ja, sådan her ville det kunne blive. Yes, nu har jeg tegnet en streg længs med pladen der, og det vil sige, at dernede under, og så en plades tykkelse, skal jeg sætte afstiverne. Så det bliver spændende. Ja, så skal vi begynde at tænke over, hvordan vi kan understøtte det heller. Ikke? Måden til at gøre det på, tænker jeg. Så jeg får det en lille smule i vater, det er egentlig, at jeg sætter en pin under sådan her. Og den har jo den samme bredde der, så kan jeg jo sætte et stykke på der, tænker jeg. Og så vil de understøttes herovre. Så hvis jeg nu sætter den sådan her, så burde jeg jo kunne tegne formen på brædden, sådan noget sådan her. Så burde jeg have en vinkel her i hvert fald. Træd på den. Så skal vi bare have nogle klodser herude i siderne og en længst fremme. Jamen super. Så skal vi i gang med min yndlingsbeskæftigelse. Det var selvfølgelig at slæbe. Det er jo bare det som er det værste, og det er alt med det her bådbyggeri, fordi det støver sådan.
Yes. Det var så den slæbning. Nu er der selvfølgelig støvsugning og aftørring med aceton og alt det der. Wow, hej. Så er de lige med fast til at understøtte det der. Dem spartler vi også fast, men vi sætter dem fast med den her hæftemasse først, så vi ved, hvor de skal være henne. Jamen, så har vi lige med lidt støtteklodser fast. Og så tænker jeg, at nu skal de lave størkner, så vi vil spartle dem fast bagefter. Jamen, så tænker jeg, at vi skal putte noget glasfiber og spartle rundt omkring klodserne, som er fastpunkterne, så det sidder rigtig godt fast. Vi spartler med glasfiber for at se, om vi kan få klodserne til at sidde fast. Så vil vi jo fylde hulrummen op med flamin. Vi skal jo have imprægneret bagsiden med polyester, før vi lægger dem på og skruer dem fast. Så tænker jeg måske også, at vi skal have overvejet kabeltrækket op til vores elmotor. Om det ikke lige skal have blivet trukket, før vi lukker. Det kunne måske være en god idé. Så det skal vi lige lure lidt på. Er det en smart måde, man kan gøre det på, måske? Vi kan selvfølgelig trække en slange. Og så kan vi jo lade den gå op sådan her. Og så bare ud igennem der, så har vi jo sådan et lille træk igennem til ledning. Det tænker jeg vil være fint. Det prøver vi. Jamen, vi skal save ud for kabeltrækket over, så det gør vi lige. Stop eller? Sådan.
så sidder de, hvor de, hvor de skal. Sådan. Så skulle det i princippet kun være at skrue det fast. Skal lige være sikker på at tage kablet frem der, og det er grusen, det skal det have det. Men nu ligger det lige her, så vi kan se, hvorhen vi for eksempel skal putte noget spartelmasse i og sådan noget, ikke? Så det er meget fedt. Så skal vi have fundet ud af det med den låge der, hvorhen den skal være, og hvor stor den skal være. Yes, det er jo så langt vi når i dag, tænker jeg. I morgen er det gedepremiere, så det sker der ikke rigtig noget. Men det er et okay et stykke arbejde, tænker jeg, indtil videre. Stadigvæk et stykke tilbage, men nu kan man få lidt en fornemmelse af, hvordan båden kommer til at være færdig. Tak fordi I kiggede med og knæk og bræk nu. Nu skal jeg snart ud fisk.